præcis det at være klar over det, at det er meget, meget mere slidsomt for kroppen, og det nedsætter cirkulationen i kroppen. Og så er det med til at skabe allerede grobund for at smerter og sådan nogle ting fordi så ophober affaldsstoffer sig i kroppen, og det kan føre til smerter, hvis det varer for længe. Og derfor er det så vigtigt, at vi tager os af. Vi skal ikke finde os i bare at være stresset og frygtsom. At det har en betydning, fordi det er hårdt for en krop, hvis den hele tiden får pisket adrenalin og langtidshormonet ud, der er kortisol. Fordi det slider på kroppen. Frem for, når vi får tryghed i kroppen, når vi mærker glæde og ro, som kroppen den kan lave, og tillid, så er det nogle helt andre hormoner, kroppen den får skabt i os, og det kan gå lynhurtigt, fordi kroppen har et fantastisk apotek i sig, i de første, så den kan skabe de her forandringer. Det hele ligger inde i kroppen, så man kan gå til at mærke glæde, omsorg, det der giver os, hvis vi får et kram, det når vi er tilfredse, og når vi er trygge. Og det er der kroppen, den kan hele sig. Og det er det, der er så vigtigt, for så bliver der igen plads til hjertet, ligesom den her tegning ligesom viser betydningen af. Herover har vi det ikke særlig godt, når vi er presset sådan, men kroppen kan hjælpe os til at få bedre jordforbindelse, og til at hjertet igen kan få plads, og at nervus vagus, den store hvilenerve, kan få lov til at blive ro ned i kroppen. For så bliver der netop ro og fred i en krop, for det ligger herinde, ligesom at himlen altid er blå oven for skyerne. Selvom der er overskyet, så ved vi godt, at himlen stadigvæk er blå. Sådan er det faktisk også med glæde. Og det er virkelig ikke for at være provokerende, men mere for at give håb om, at det kan være herinde stadigvæk glæden, selvom den kan føles som om den slet ikke er der. Men det ligger dybt herinde. Det gør både glæde og ro og fred. Så det vigtige er at se, hvad er det, der forstyrrer, og det er det, kroppen er så klog til, fordi vi kan ikke huske det hele. Kroppen kan huske det, men vi kan ikke vide det hele.